HB Trapper er en nicheentreprenør, som fokuserer på 3 hovedområder: trapper, altaner og rækværk. Vores historie er lang, og det kendetegner os, at vores medarbejdere er erfarne og trofaste. Vi har mange 10-årsjubilarer, 25-årsjubilarer, og senest i 2013 havde vi et 40-årsjubilæum. Vores projekteringsafdeling består af ingeniører, teknikere og konstruktører. Flere af dem har en faglig baggrund, hvilket er vigtigt, når vi tager aktiv del i projekteringen som led i at finde de rigtige produktionsvenlige løsninger for kunden. HB Trapper er en ordreproducerende virksomhed, som handler både med private og professionelle kunder. Hvor kunder spænder vidt fra selvfølgelig private, over håndværksmester, mindre og mellemstore entreprenørvirksomheder til de helt store entreprenører i Danmark. Ved at handle med HB Trapper får man respekt og troværdighed. Hos os er en aftale. Vi står ved det, vi siger. Og det vil sige, når vi laver en aftale, så er det til aftale tid og pris. Vi lægger stor vægt i at skabe tryghed i kundernes beslutning. Hos HB Trapper ser vi ikke kunderne udelukkende som kunder, men mere som samarbejdspartnere. Vi fokuserer hele tiden på en åben og dialogbaseret samarbejde, både med bygherrer og entreprenører. Som samarbejdspartner bestræber vi os på at være en aktiv del af processen. Vi forsøger hele tiden at være proaktiv og konstruktiv i løsningerne, og det vil altså både i projekteringsfasen og også på selve arbejdet ude på byggepladsen. Hos HB Trapper arbejder vi med mange typer af materialer. Vi arbejder i stål, rustfrit stål, mange forskellige typer metaller som kobber, messing, aluminium og korden. Vi producerer også i alle typer træ, både hårdt træ og blødt træ. Også glas er blevet et stort aktiv for os. HB Trapper lægger stor vægt på at finde de rigtige løsninger til den rigtige pris. Ofte løser vi opgaverne i tæt samarbejde med både ingeniører og arkitekter. Og med hovedkontor og produktion i Herning og yderligere produktion i Sønderjylland, samt et salgskontor og showroom i Søborg, så dækker vi hele landet. Kontakt os allerede i dag og få et tilbud på dit næste byggeprojekt, eller få en uforpligtende samtale med en af vores dygtige konsulenter. Du kan også besøge vores hjemmeside, hvor du kan læse mere om os og se flere billeder af vores produkter.